Når en holdkammerat råber af mig, så bliver jeg hvad? Vred og sindig. Det giver at komme med nogle debatkort, nogle selvsikkerhedskort, nogle positive kort, som vi har tænkt os at tage brug i, både til træning og kamp. Usikker, ja? Ja, og forkert. Jamen, det er et forløb, hvor vi træner fællesskaber i klubben, som skal styrke pigerne i deres selvværd og selvtillid. Det, jeg gerne vil have, det er, at I hver især vælger 5 kort. Okay? Værsgo, Pia. Jeg tror, at de bliver bedre håndboldspillere af de her øvelser, fordi at når der er modgang i kampe og til træning, jamen, så er det, de kan bedre reflektere, hvor er det for nogle følelser, de har. Hun tager initiativ, når kampen er svære. Det her, det er noget, vi kan bruge til at sætte fokus på de ting, der er svære at sige, og bruge det som en selvsikkerhedsøvelse for alle de spillere, der er i vores. Når vi vinder, så er jeg lykkelig og sikker. Jeg vil anbefale det til alle klubber, netop fordi jeg tror, at de bliver stærkere på den måde, at vi er et fællesskab, der løfter hinanden.